Goddag alle sammen, velkommen til Lupinvej-podcasten. I dag skal vi kigge på Sonic Frontiers. Det er et open-world, semi-kinda-zone-baseret spil. Som man kan se, så er der store fjender og alt muligt. Jeg har lige startet spillet forfra, godt sagt. Mere fordi, at der er en masse spoilers i forhold til historie, og for ikke at fuck med for meget af den del af folk, der er folk, der er går op i Sonics historie, så har vi sådan set bare lige i starten af spillet det her. Jeg er fascineret, er nok den pæne måde at sige det på. Jeg er fascineret af det her spil, fordi at okay, så hvis man tager alt det positive, det er altså virkelig det, jeg er godt kan lide omkring det. Det er basically det, de har gjort. Det er, at de har været inde og sige, hey, kan du huske, Zelda Breath of the Wild, som udkom i 2017? Ja, vi har lavet det spil, men bare sat Sonic ind i stedet for Link, og that's kind of it. Og så ja, den siger bare, at der er fixed camera og så videre. Bare, det er et... Det er fascinerende take på Breath of the Wild som et open world type spil. Så basically, det er så svært at forklare det her spil, fordi uden at bare lyde som en, der bare er super negativ. Fordi at det her spil sådan rent receptionsmæssigt er blevet meget mixed. Der har været folk, der har virkelig bare været sådan, det her det er det værste spil nogensinde lavet, og så... Selvfølgelig, Sonic-menneskerne er bare, det er det vildeste spil nogensinde lavet. Og det er sådan, jeg er mere i den bane, der hedder, at nej, det er ikke. Jeg vil på ingen måde sige, at det her det er et godt spil, men det er fascinerende på rigtig mange områder. Og en af dem er den her med, at det så åbenlyst bare er et Zelda-spil, så du her, der har du den første del af øen, og du unlocker forskellige zoner for at fjerne de her Fog of War-lignende elementer. Og altså, som historien er basically, der, at Sonic, han er ude efter Robotnik, fordi han er selvfølgelig ond, og han laver forskellige ting. Så det skal du stoppe ham på, og så finder du den her ø. Og så er det sådan set bare at udforske øen, og det er igen meget i formen af Breath of the Wild. Du har forskellige temples, som basically er sådan nogle skal man sige, klassiske Sonic-baner, hvor at jo bedre du klarer det, jo flere ting unlocker du. Er sådan den simple måde at sige det på. Det er nok der hvor at meget af min sådan glæde omkring spillet nok desværre stopper, fordi at så begynder man lige pludselig at komme ind i mange problemerne med spillet. Try again. og et af problemerne med spillet er kameraet. Kameraet er basically broken til et punkt, hvor det er det er umuligt mange gange at gennemføre de ting, du gerne vil. Hvis du får, vi kan se her i her højre hjørne, der står der, eller venstre hjørne, undskyld, der står der 400. Hvis du får 400 coins, så løber han ekstra hurtigt, når han er i boost mode. Og hver gang, at den kommer op på 400, så skal du se den her cutscene hele tiden. og du dør ikke så ofte i det her spil, men du mister hurtigt liv, så det der med, at man hele tiden skal se den cutscene, er bare... de her er basically Breath of the Wilds temples, altså puzzles, hvor i stedet for, at det er puzzle i Sonic, så er det en classic Sonic-bane.
Jeg kan se, at der er nogle forskellige kriterier for at få de ting, som du skal bruge til senere hen i spillet. Så nu prøver vi lige at se om... Altså, jeg kommer til at fail rigtig, rigtig mange gange. Jeg er bestemt ikke god til Sonic-spil på nogen måde. Jeg er ganske elendig til dem. Jeg synes dog, at det her spil, det føles bedre end mange af de forrige Sonic-spil, der var. Og så er der sådan nogle her i mellemtiden. Hvad hedder det? Mens du venter på at komme ind. Fordi der er meget, meget lange loading-sekvenser, og det kommer vi ind og skal nok snakke om senere. Og det er også det der, sådan, hvorfor stopper den hver gang? Det er så irriterende, det er sådan, hvorfor? Det føles bare så funky, det her spil. Det er sådan, alting føles bare off. Og det der... Så nogle anmeldelser af det her spil, som var rimelig aggressiv i forhold til at bare sige, det her føles som at spille et alphabet. Jeg var sådan, altså, det er udgivet, det er jo... se også det der, sådan, så fucker den over på den anden side. Det er sådan, why? Rips. Ja, det... Jeg hopper lige ud. Nogle anmeldelser af det her spil har virkelig bare været sådan, det her spil er et alphabet. Og det... Nu har jeg så spillet det i snart 5 timer eller sådan noget på et andet save, og jeg vil give dem fuld ret. Det her er et færdigt spil i den forstand, at det er blevet udgivet. Det er færdigt lavet. Der er en start, begynd og en slutning. Jeg vil sige, der er en masse progression box i spillet, som gør basically, at der er steder, som du kan komme til at fuck op til et vist punkt, som gør, at du basically ikke kan gennemføre et bestemt område, hvilket er altid sjovt. Men i bund og grund, så er det et færdigt lavet spil. Altså det er for begynden til slut, så har du et helt færdigt spil her. Problemet er bare, at alt omkring det bare føles som om, at du ser et virkelig early build. Som om, at du sidder sammen med en developer, der sådan forklarer dig, hvordan spillet fungerer, og hvad er vores intentioner er med spillet, og alle sådan nogle ting. Det er vildt fascinerende. Igen fascinerende mig. Og så hver gang man kommer tilbage, så bliver den der vist igen. Jeg har den her vil du få vist, den her boss. Vil du få vist den lille animation der, eller cutscene vil du få vist. Hver gang du møder den. Det er som om, at spillet glemmer, at du har mødt de her karakterer. Så hvorfor skal jeg se dem igen? Og det er sådan... Der er bare så meget i spillet, hvor jeg sådan bare tænker, hvad er det, der foregår? Purple coins.
Purple coins are unique coins that are used in purple portals. Collectors. Der er også noget af de her tekst, hvor det er sådan, der er noget af det, hvor der er bare masser, eller ikke stavefejl, men sådan underlige sådan, der burde have været noget, måske en lidt mere korrekturlæsning, fordi der er noget af det, hvor det er sådan, der er ikke nogen, der vil snakke sådan her. Bare lige lave sådan et super trick her. Hvor at man måske godt kan se, at det er et spil, der er lavet i Japan, hvor at engelsk ikke lige er det første. Og det er en meget stor mode, der er meget tæt på mig. Det første sprog, der lige vil komme op. Men der er noget af det tekst, hvor det bare føles som om, at det er sådan... Det er næsten som om, at det er sådan, lorem ipsum-agtigt, hvor det er sådan, det her det er bare sådan en placeholder-tekst, vi har puttet ind. Fordi at det er ikke lavet til spillere lige pt, det er lavet til devs, der lige skal tjekke, om spillet virker som intenderet. Og det her, det er også fantastisk. Det er bare sådan... fake out-agtigt, sådan, så forsvinder de bare. Ja, bup. Det er så underligt, det her spil. Hvorfor er det på alle de her måder? Og så den anden ting, altså sådan igen, der hvor det også bare føles som, altså et early access, eller ikke et early access, men et alpha build, altså sådan, okay, det ene er, at det er tydeligt, at det her spil er lavet til Nintendo Switch fra start af. Og det var intenderet, igen, bare så du kan huske, at den her ting var der stadigvæk, vi er i det samme område, vi er ikke kommet væk fra det her område. Men der, hvor man virkelig føler, at det sådan, der har den der Nintendo Switch type over, så det, og det er ikke for at sige, at Nintendo, se det der, prøv lige. Fuck, altså, hvad er det, der foregår? De der streger der bare sådan eksisterer sådan midt ude i ingenting. Men der, hvor man kan... Jeg føler, at det er et Switch-spil, der ligesom bare er blevet portet over til current-gen-konsol. Det er det PlayStation 5-versionen. Det er det der sådan, at det er enormt gråt og brunt, og det er meget sådan mat at se på alting. Og det andet, det er, at det er sådan draw distance... er rimelig fucking langt. Altså sådan, det er imponerende. Jeg har ikke set Twitch-versionen, men jeg går ud fra, at det er sådan noget af samme stil. Men det, der er så underligt ved det, det er, hvor meget pop-in der er i det. Så prøv at se, ja, når vi kommer herhen, så hold øje. Ting, der bare popper op over det hele. Og det er sådan, alle spil har pop-in, men det er sådan, det her spil gør bare ingenting for at skjule, eller for at gøre, at det sådan føles naturligt eller noget som helst, altså de måder de kommer ind på sådan objekter, det er vildt underligt, at de bare gør bare sådan en lille bit smule for sådan at skjule det, fordi det er meget underligt, når du løber fucking 400 km i timen, eller hvor meget han løber, speed of sound er det vel, at der bare sådan er ting, der bare popper op sådan, sådan over det hele, og det er sådan klik, der er sådan, det er som om at det er virkelig sådan en tech-demo, hvor at de har bygget den her verden. Og så har de puttet en karakter ind. Og så er det bare sådan, alting føles bare off. Så der mangler et eller andet lidt smoothness, lidt sådan... der mangler lidt kvalitet, er nok det, jeg prøver at sige. Og de der fjender... weird fucking fjender. Igen bare sådan... Altså det der, når du løber så hurtigt, ikke? Altså at der bare sådan... Nå, okay, wow, shit. Der er bare de her ting, der bare popper op ud af det hele. Yep. I ved godt, at Azura, whatever det her, det er der. Hvis vi går ind i... Okay, det kan vi så ikke nu. Det kan vi ikke. Jeg tror, mit
mit problem med Sonic-spillene versus for eksempel sådan noget som Mario, har altid været, og det er helt tilbage for de gamle, det har altid været, at at de er fokuseret på den ene ting, som er speed, og med det samme, du bliver stoppet i at kunne gennemføre din speed, så føles det bare ikke godt. Så føles det bare sådan janky, og det har det altid gjort, og det gør det her spil stadigvæk. Jeg vil stadig sige, at det er det bedste Sonic-spil, og det er ikke for at være nederen, men jeg personligt, jeg synes, de fleste Sonic-spil ikke er særlig gode, på grund af den fokus på speed, og så der er et attack i hele spillet. Der er selvfølgelig det her. Der kan du lave keys ud af, og der kan du også bruge den mod fjender, men selve sådan dit attack er det her. That's it. Jeg vil prøve at vise, hvor var det, hvor man kan se det. Men ligesom i Breath of the Wild, så kan du sætte markers hister her. Og der kan I se den derhen. Så igen, det handler om at komme højt op, og derfra der kan du så kigge ned og placere marker. Men det her, altså sådan, what the fuck er det her? Ikke? Altså sådan, det er så underligt, fordi det verden ligner noget fra Xenoblades. Og det er ikke en dårlig ting. Det er sådan, det er en vildt fin nok verden, sådan. Den er bare total, der er ikke nogen rytme, der er ikke noget struktur i det. Det er sådan, det er bare random shit, der er placeret over det hele. Og igen, det er også derfor, det føles som den der, det jeg snakkede om det der med, det føles som en tech demo. Det føles virkelig bare som en, vi har sat ting sammen. Vi har ikke haft noget tid, fordi at Sega for some fucking weird reason er ligeglad med en af deres største IP'er. Hvad hedder det? Det der. Ind, altså. Og det, jeg ved ikke, om man kan se det på videoen, men når det popper ind sådan første gang, så har det med sådan at tank frameraten en lille smule, så det er sådan alting skal sådan lige load ind en ekstra gang. Jeg ved godt, det her, det er total rambling af bare mig. Altså sådan, der er ikke noget. Jeg ved udmærket, at der er ingen sammenhæng af, hvad jeg sidder og prøver at sige. Men de her er basically en slags fast travel punkter i spillet. Så her er der unlocket lidt mere. Sådan klodser. De er ikke altid fast travel. Der vil være nogle af dem, hvor det er fast travel, som er basically bare, at der kommer flere af de her streger i luften. og så andre af dem vil være sådan, at du unlockede muligheden for at få lidt mere health-agtigt. Den. Ja, så jeg tror, I forstår pointen. Altså, det er et weird fucking spil. Det føles færdigt. Det føles bare som om, at du spiller en færdig alfabet, basically. Og det var underligt. Underligt, at de har udgivet det på den her måde, de har udgivet det. Ninja! De her fjenderne er forholdsvis enkle at dræbe, og så får du de her gears, og de her gears, dem skal du også bruge til at unlock forskellige steder i verden på. Det er et svært, det er et super svært spil at sidde og prøve at forklare, fordi at det er så ikke sammenhængende, det er så
det er så obskurt, og det er bare sådan, igen, det her, det føles som om, at det bare er en masse random crap, der bare er, der er sat sammen. Jeg så, hvis I følger den person, det gør de fleste sikkert, men Skillup, der for, hvad hedder det, inde på YouTube, der også forklarede om, at det bare var sådan, hvad er det, der er i vejen med det her spil, fordi det bare er så, det er bare så random shit, altså sådan, ting, der bare står. Så her, der skal du løbe så hurtigt, som du overhovedet kan, inden tiden går ud. That's it. Der er ingen udfordring. Det er sådan, hvad er det? Og igen, det der med sådan, og hvorfor var den der? Det er sådan, der er ingen... There's no rhyme or logic til det her spil. men jeg er vildt fascineret af det. Og jeg, det værste er, jeg bliver nødt til at sige, jeg har det også sjovt med det, fordi at det er mere bare sådan, det føles som om, at du sidder og ser noget, du ikke må se-agtigt. Du sidder og ser sådan noget behind the scenes, du er med til et eller andet developer meeting, hvor det er sådan, wow, ja, vi skal lige i gang med det her, og de her, det har været de sværeste indtil videre. Fordi det rent faktisk kræver noget timing. Og han mister sine coins, og samler du dine coins op igen. Det er sikkert et rigtig dårligt video-thing-afsnit, det her. Men det eneste, jeg prøver bare at sige, det er, at tænk jer rigtig godt om, inden I går ud og bare køber det i troen om, at det er et godt spil. Det er jo selvfølgelig også smag og behag og alt det der, men der er også bare lige det element i, at det, sådan, det her, det er weird. Det er rigtig fucking weird. Og det er svært at finde ud af, hvad er det, du gør i verden? Altså sådan, hvad er det for en... Altså, når du gør ting, hvad betyder det så? Agtigt. Altså, hvor at fordi det er... At fordi det er et Sonic-spil, og hvor at der ikke er sådan... Rigtig noget sådan... Altså, det vil ikke give mening, hvis de prøver at lave Assassin's Creed-agtige historier osv. Det vil være måske lidt weird. Så det er sådan, igen, det føles bare... Det føles meget disconnected, alt hvad du laver i det, og det føles igen som om, at ingenting helt er færdigt, og sådan, hvad er alt det her? og det tror jeg, det er sådan en af de der ting, der igen, det er sådan, jamen, altså det er fint, at udviklere gerne vil have deres spil over på, altså få det til at være sådan, hvad hedder det, open world, men det er også det der med sådan, når man er usikker på, hvordan open world skal fungere for det, den ting, man har, sin karakter, så man kan ikke, det er en hel boss, der bare sådan popper ind. What the fuck, agtig. Jeg tror bare, jeg bliver nødt til at sige, altså det er Sonic Frontiers. Det er et fascinerende spil. Tænk jeg rigtig godt om, inden I køber det. Fordi det er broken på rigtig mange områder. Det føles som, du spiller et alfabild. Jeg har sagt det 40 gange nu. Men det føles virkelig som, du spiller et alfabild. Det føles som om, du sidder og ser noget, du ikke helt skal se endnu. Al UI-delen, jeg ved ikke igen, om I kan se det, men UI-delen er sådan helt grynet, og er faktisk ret svær at læse, fordi at igen, det er lavet til en Switch-skærm, så det er sådan, når det bliver blæst op på et stort TV, ser det også bare funky ud.
klare ham her den her. Ja, tænk jer godt om, inden I hopper ud og køber det. Fordi det kan godt være, at det ikke lige var det, man... lige det, man havde håbet på at være. Nu siger jeg bare noget, og der vil sikkert være nogen, der ved, hvad det er, jeg snakker om, og så vil der være folk, der bare er sådan, hvad fuck er det, han snakker om? Det her spil på rigtig mange områder føles som Big Rigs Over the Road Racing. Og hvis man har set det, så tror jeg, man forstår nogle af de ting, jeg prøver at snakke om det her med, at der, sådan, der er ikke nogen... tyngdekraft i spillet, der mangler noget vægt, så det er det her med, at han bare sådan altså, det ser weird ud og gør, og det er det samme med det spil. Det er meget gammelt, meget, meget, meget dårligt spil, som på ingen måde var færdigt, men det har den samme sådan vibe, at det sådan, du spiller noget, som selvfølgelig ikke er færdigt, og jeg forstår ikke sikkert, at de ikke giver deres største IP'er mere tid, end de her tydeligvis har haft. Så i stedet for, at man får et fantastisk Breath of the Wild Sonic-spil, så får man Squiddly Lines i luften. Fordi det er så lidt, som Sega egentlig gider at bruge tid på, på deres største franchise. Fucking weird. Men det er Sonic Frontiers. I har set endnu et video-thing-afsnit fra Lupinvej-podcasten. Senere på ugen, så tænker jeg, at vi lige ser på God of War, Ragnarok. Ser, hvad Kratos og Boy er ude at lave. Nok mere mischief, end godt er. Wow, we completed the puzzle! Okay. men ja, det er Sonic Frontiers. Vi ses en anden gang. Hej hej!